det foreløbig. Dejligt vejr, og også en dejlig bane, som vi altså kender fra sidste år. Kevin Dix i sin side. Huescas til modstander i dag. Overvejende tjekker. Har han på venstre kanten både en brasilianer og en forsvarer fra Liberia, kan vi vende tilbage. Huescas går med frem og kæmper om bolden. Holder godt inden der Falk. Plads til Huescas i højre side. Skal vi se et indlæg. Spiller flat ind. Der kommer det fra Diogo. Madsen samler op, og så står det 1-0. Dejligt resolut sparket ind af Magnus Madsen, her hvor vi har spillet mindre end 4 minutter. Huescas elegant spillet 1-2 der med Jordan Larsson. Er ideen god? Han får muligheden igen, indlægget bliver clearet ud til Huescas. Hvad så der? Reaktion ellers er Huescas og Jordan kombinerer sig godt igennem i højre side. For vist i mandags skulle vi i gang. Det var også lidt varmere. Og spiller der måske ikke kendte med, altså nu får vi starten. Chancen fra start. Men endnu et indlæg som... Det er meget flot hættet ind netop af den 16-årige Jiri Panos, som jeg talte om før. Georgien her, vi skal se. Huescas har plads i højre side af feltet. Her kontramulighed. Der bliver han snydt. Der er en anker, man kan se, om Kabongo kan komme fri til skud. Det kan han godt, men det blev en ufarlig afslutning, hvor jeg altså lige vil sige, men ikke ufarlig nok. Den smutter simpelthen under Nathan Trott. Lige den ring, men er nu på benene igen. Siden har det vel været en Good.